Flemming, helt ærligt, hvad sker der? Hvad der sker? Hvad mener du med, hvad der sker? Hvad nu det? Sker der noget? Nej, du virker bare sådan lidt... Talte du personligt med Johannes i går? Som eye to eye? Ja, jeg hilste på ham. Sagde han noget om mig? Han spurgte, hvor du var. Hvad sagde du så? At du havde bedt mig tage det. Nej, hvad sagde han til det? Ikke noget. Nej, det er klart. Han klappede i, som den gamle indianer han er. For helvede. Det er stilhed før stormen. Han sidder helt sikkert og maler sig i ansigtet nu. Indianer. Hvad? Indianer. Selvfølgelig. Ja. Ja, det er mig. Ej, skat. Går det bedre? Find sidste nummer af Birkerød posten. Den tror jeg skulle jeg komme til at smide ud, du. Det håber jeg ikke for dig, for så er det sat med på hovedet ud i affaldsbøtten. Undskyld. Kisser. Søde kisser. Vil du ikke være sød og kigge efter sidste nummer af Birkerød posten? Jeg har den her. Ja. Kunne jeg så overtale dig til at slå op under annoncer? Hvad skal jeg se efter? Trommedans. Hvad for noget? Trommedans. Undskyld. Trommedans. Trommedans, Kisser. Er den her? Kom til indiansk trommedans i Birkerødcenteret. Ja, hvornår er det? Det er i aften. Køb 2 billetter og find videokameraet frem. Godmorgen, Johannes. Godmorgen. Godmorgen. Ej, men det er da helt utroligt med de sociale medier nu omstående. Man aner ikke, hvad der bliver lagt ind på ens Facebook. Prøv at se her. Jeg vidste ikke, du interesserede dig for sådan noget. Jo. Jo, det her jeg skam været. Jeg kan ikke lige huske, hvornår det startede. Men når først man begynder, så bliver man fuldstændig grebet af det spirituelle. Det er en utrolig kraft. En utrolig kraft. Og det fantastiske er jo, at man kan tage det med i sit arbejde. Den kender du selvfølgelig. Nå, jamen, hvordan synes du så, at det præger dit arbejde? Niels, hej. Vi står lige og taler om spiritualitet, Johannes. Har vi fundet en tid til Flemming? Ja, klokken 14 i, lad mig se, over morgen. En tid? Er det til et møde, måske? Ja. Jamen, så ses vi der. Ja, yes. Forresten, Flemming, vi overvejer at få til sol i en håndkøbsversion. Få til let. Ja, det er fortroligt indtil videre, men... Flemming? Ja, er du der? Hvad skal det handle om? Håndkøb. Mødet i overmorgen. Nå, ja, det er nok bedst, at Johan selv fortæller dig det. Men jeg tænkte på, om du ikke kunne komme op med et par sådan løse idéer om lidt kommunikationsstrategi. Til hvad? Få til sol i håndkøb, få til let, det jeg lige har fortalt dig. Ja, få til let. Ja. Ja. Ja, tak. Okay, så siger han, vi ses i overmorgen. Og hvad så? Jamen, det var måden, han sagde det på, ikke? Hvordan sagde han det? Så ses vi i overmorgen. Okay, altså, jeg synes altså ikke, det lyder særlig farligt. Til gengæld så har jeg været ude og shoppe i dag, skal jeg. Det er jo ikke kun ordene, Kisser. Husk på det. Det er jo også de ting, der bliver sagt uden ord, ikke? Altså, det er de der antydninger og tonefaldet. Ser han på en? Ser han ikke på en? Bliver det sagt, mens han er på vej væk? Flemming. Det er jo spillet mellem mennesker, de små spil. Men det er typisk jer kvinder, det forstår I ikke. Altså, det er jo ikke kun det med biler, det er jo også... Det er jo også spillene, de små spil. I forstår dem simpelthen ikke, vel? Hvad laver du? Hvorfor skulle jeg have den i nakken? Hvad, det ved jeg sgu snart heller ikke, altså. Nå, Flemming. Ja? Ja, du kan bare gå ind. Nå, tak.
også med citrus. Nu også med citrus. Åh, Flemming, det er simpelthen det mest håbløse, jeg nogensinde har set. Jamen, det er jo fuldstændig. Nils, hvad siger du? Nej, Flemming. Åh, oh, men... Åh, det er en vidunderlig ironisk kommentar. Det er simpelthen inspireret. Det er pragtfuldt set. Hvis vi nogensinde havde været i tvivl om, hvorvidt vi skulle satse på håndkøbsideen, så er vi da overbevist nu i hvert fald. Det skal vi ikke. Det er vidunderligt. Ja. Nå, men Flemming, vi skal jo tale fremtid. Åh oh, ja. Vi taler om nogle strukturændringer. Okay. Ja. Vi mener, at Lykke, hun er moden til et lidt større ansvar. Er du ikke enig i det? Ansvar? Jo. Nej, det glæder mig virkelig, fordi vi har faktisk tænkt os at give hende dit job. Og det er på grund af det i tv, ikke? Jo, tænk, det synes jeg, hun klarede rigtig fint. Ja, og hendes lille film på Inline har virkelig skabt stor optimisme i hele virksomheden. Nej, mig i tv, ja. Det, jeg stod og sagde. Men ja, der vil jeg altså lige sige, og det kan godt være, at det er for sent nu, men jeg var i en meget presset situation. Ja, Flemming, det behøver vi slet ikke trampe rundt i. Hør engang, du var utrolig loyal over for den siddende bestyrelse, og det er en meget fin egenskab, som jeg virkelig håber, du tager med i dit nye job. Nå, så vil jeg bare sige tak. Har du noget, du skal nå? Nej, men undskyld, jeg ved ikke. Vi er ikke færdige. Jamen, har du slet ikke lyst til at høre om dit nye job? Hvad? Kommunikationsdirektør! Jeg blev kommunikationsdirektør! Var de slet ikke sure over det der i tv? Ej, den slags bagateller hænger de slet ikke i. Nej, du er alt for dramatisk, Kisser. Nej, vi fik en rigtig god snak, det kan jeg love dig for. Så nu rykker jeg derop. Kæmpe kontor. 4 vinduesfag, Kisser. 4! Eva, jeg er tilbage. Ja, farmand er hos jer igen. Jeg er på vej til møde op i direktionen. Stresset? Nej. Hvor har du det fra? Har du plukket mere, lille skat? Nej, jeg har bare været lidt forkølet, du ved. Ja. Irriterende. Men jeg er frisk igen. Ja, jeg har store arter. Fantastisk. Aldrig haft det bedre. Ja, men nu skal du lige høre her en gang. Vi skal have fundet en ny til lykkestilling. Lige præcis, Eva, ja. Lykkestilling. Og det er sådan set ganske enkelt. 25 år faste bryster. Nej, jeg pjatter bare. Hun må gerne være 22. Og jeg skal selvfølgelig nok oplære hende, ikke? Ligesom jeg har oplært det Lykke. Hej Flemming, du er tilbage? Ja, bare en lille forkølelse. Ikke andet. Hej Flemming. Hej. Hvor er det godt at se dig. Det er da også godt at se dig, skat. Men du må undskylde. Jeg er airborne. Møde i direktionen, ikke?